Hvad er en tigermyg? Tigermyg er også kendt som Aedes albopictus. Det er en art af myg, der oprindeligt stammer fra Sydøstasien, men som nu findes i mange andre dele af verden, herunder Europa. Tigermyggens karakteristiske træk er dens sorte og hvide stribede krop og ben, hvilket giver den navnet tigermyg. Hvilke tigermyg stikker? Kun hunmyg stikker. De gør dette for at suge blod, som er nødvendigt for udviklingen af deres æg. Hanmyg lever udelukkende af nektar og plantesafter. Hvordan kan tigermyg genkendes? Tigermyg er normalt lidt mindre end almindelige europæiske myg. De har en sort krop med hvide striber, især på benene, og en hvid stribe, der løber ned ad midten af deres ryg. Tigermyg er aktive i dagtimerne, mens mange almindelige myg er mest aktive i skumringen og om natten. Hvordan undgår man stik af tigermyg? Man kan gøre flere ting for at undgå stik fra tigermyg. Brug myggespray og insektmidler med diget, picaridin eller andre effektive ingredienser. Bær beskyttende tøj. Langærmede skjorter, lange bukser og sokker kan beskytte din hud. Brug myggenet. Undgå stillestående vand, det er der tigermyg avler. Fjern eller tildæk også vandbeholdere. Hvad er dengefeber? Dengefeber er en virussygdom forårsaget af denguevirus, som overføres til mennesker gennem stik af inficeret tigermyg. Sygdommen findes i Thailand og øvrige tropiske og subtropiske områder. Hvilke symptomer har dengefeber? Symptomerne kan variere i niveau og omfatter typisk pludselig høj feber, intens hovedpine, smerter bag øjnene, alvorlige muskel- og ledsmerter, kvalme og opkastning, hududslæt, næseblod, tandkødsblødning eller blå mærker. Hvordan kan man behandle dengefeber? Der findes ingen behandling mod virus, og derfor symptombehandler man dengefeber. Dette kræver lægebehandling. Denghæmorragisk feber og dengchok-syndrom kræver altid behandling på hospitalet. Hvor farligt er dengefeber for mennesker? Dengefeber kan variere i sværhedsgrad. I den milde version bliver de fleste raske inden for en uge eller 2. Denghæmorragisk feber er værre og kan forårsage blødninger, blodplademangel og lavt blodtryk. Den mest alvorlige version kaldes dengchok-syndrom. Den kan føre til organsvigt, chok og død, hvis den ikke behandles hurtigt. I Thailand er der omkring 50.000 til 100.000 tilfælde af dengefeber om året. På verdensplan anslås tallet til at være 100 til 400 millioner infektioner om året, med ca. 20.000 dødsfald.